Hej. Hvor du sidder. Henrik, du skal lave fanradio i dag, og du får besøg af dit store idol. Det gør jeg. Det er længe ventet, at jeg får lov til at lave et interview med Peter PC Christiansen. Men det er noget med Danmarks største PC-fan, eller hvad? Hvordan kan det lige være? Jeg er nok også den eneste, tror jeg, sådan, der stadig holder ved. Jeg tror, det startede en gang for... Sådan som jeg erindrer det, noget med, at dengang vi kørte til Lazio i bus, der kørte vi jo til Rom i 30 timer, og der var jeg busguide på, og der begyndte folk at kalde mig PC, fordi jeg gik rundt i en trøje med PC på ryggen, og jeg var skaldet, og jeg lignede dem lidt, så er der nogen, der tænkte, så skal jeg ned PC, og så har vi holdt ved siden, sådan bliver bakket op omkring ham, mens han var i klubben og i efterfølgende. Henrik, en af dine største fans, måske Danmarks største, han kalder sig selv den eneste PC-fan. Hvad siger du til det? Det er altid dejligt at have en jo, men hvis han er, hvis man har en, og det er en topdedikeret fan, så er det også rigeligt til mig. Så er Peter Christiansen, og så står det 2-1, det er glemt at lave FCK, det der. Udover sådan en lookalike, hvordan som spiller dengang han var, det er snart ved at være længe siden. Jamen han var jo en, der gik forrest, og en, der viste, at hvis der var lidt modgang, så var det der, man satte ind med de hårde taklinger, som man selv har nævnt i flere interview her efterfølgende. Og så en forgangsmand for mange af dem, som der var i truppen dengang. Og så var han med på en rejse, fordi vi gik jo fra 90'ernes trængekår til 0'ernes mesterskaber. Han formår at vinde 3 mesterskaber herinde. Så det går helt tilbage fra, da han selv var spiller, så hvordan har du så med ham som sportsdirektør? Og det bliver fantastisk. Jeg nævnte jo selv på radioen her, dengang, at vi havde vores første program om Ståle Solbakkens fyring, så sagde jeg jo, PC bliver den nye sportsdirektør i FC København, og jeg fik jo ret. Og hvordan havde du så lige over det? Jeg er helt vildt op at køre. Altså, jeg synes, det er fantastisk, det her. Og velkommen til vores nye sportsdirektør, Peter PC Christiansen. For nu er jeg kun kaldt PC. Lige præcis. Tusind tak. Nu har du ligesom taget medierundturen til Gud, hvad man havde nær sagt, siden du startede. Nu får du så fansetur her. Hvordan bliver det, tror du? Jeg glæder mig. Jeg er sikker på, at de har mange gode spørgsmål. Jeg ved jo, det her det er lidt en historisk del af det. Løveteamen i gamle dage hed det vel. Så det ser jeg frem til. Har du noget i ærmen? Har du forberedt noget til ham? Ja, det har jeg. Jeg har en lille høne, jeg skal plukke med om angående en trøje, han skylder mig tilbage fra hans tid i Helsingborg. Har det ikke været med, at der var nogen, der kom over og gav dig nogle blomster derovre? Jo. Lovede du ikke dem noget? Det kan jeg ikke huske. Jamen, jeg synes, du plejer at snakke om, at du er en mand, der er loyal, ja, eller trofast. Ja, og holder, hvad jeg lover. Ja. Ja. Nå, du skylder 2 trøjer. Gør det? Ja. Ikke Helsingborg-trøjer. Nej, du er FCK-trøjer. Men så har jeg et problem. Nej, du er FCK-trøjer. Hvis du har en gammel trøje derhjemme, så tager vi den gammel. Det har jeg, det har jeg. Skal vi da? Det siger vi. Det er godt. Det er godt. Tak. Det er godt. Er du klar til at blive grillet? Ja, det er jeg altid. Jeg er vant til. Og så en trøje må du også lige skylde. Jeg skylder 2, kunne jeg forstå, så dem må jeg hjem og grave frem. God fornøjelse.